står der og stiger på en, som om man skylder dem penge. Ordene er John Hunters, den karismatiske storvildjæger, som blev en legende i Østafrika i første halvdel af forrige århundrede. Men hans beskrivelse er stadig rammende, og bøflerne i Makuya i Sydafrika er så talrige og uforstyrrede, at man har lejlighed til at opleve synet så godt som dagligt. Bøflerne flytter sig hele tiden. De skal have vand mindst en gang i døgnet, og med en stor rivende flod, der omkranser hele den østlige del af jagtreviret, så er der altid bøfler ved floden. Eller i hvert fald har de lige været der. De vandrer ind og ud af jagtområdet, som det passer deres natur og naturlige drifter. Og det er komplet umuligt at sige noget om, hvor mange bøfler der er tale om. Men det er dusinvis af flokke, og de tæller som regel et sted mellem 50 og 300 individer. Tyrene er stærke, talrige, uden den store angst for noget som helst. Så der er i de fleste tilfælde god tid til at studere flokken ganske indgående, før man beslutter sig for, om der er trofæer af den rigtige alder og størrelse at efterstræbe. Makuya er med andre ord et eventyrland. Anderledes kan det ikke beskrives. Dyrelivet er vildt og intenst. Overalt finder man spor af det afrikanske storvildt. Som her, hvor en løve har sat sine poter oven i et elefantspor. Eller som her, hvor et træ er blevet lagt ned af en enkelt elefant for blot få timer siden. I det hele taget præger elefanterne dette revir i betydelig grad. Fra tid til anden så kontant, at det er nødvendigt at rydde vejen for de væltede træer, før man kan komme videre. Alle de andre vildarter er lige så rigt til stede. Fra 1996 og frem til 2008 har der ikke været jagtet i dette område, og det nuværende jagttryk er så lavt, at det vel sagtens er som at jage i Afrika, dengang de første storvildjæger gjorde deres entré for langt over 100 år siden. Afrika er stadig vildt, og da især her i Makuya, hvor det er muligt at jage fire af de fem store og seks af de syv farlige. Kun næsehornene er ikke på listen over jagtbare arter. Elefanterne er kronen i denne jagtjuvel, og de har som bøflerne ingen problemer med at krydse floden helt rutinemæssigt. Så der er en stadig udskiftning af elefanterne i dette område, som man hver eneste dag træffer nye individer. Hver gang vi kommer tæt på en elefant, skifter vi ammunitionen, så der er massive kugler i såvel kammeret som magasinet. Elefanter skal nedlægges med de hårdeste og mest dybdevirkende projektiler, man kan disponere over. Elefanterne her har sådan set den rigtige alder, men de har hver især knækket en af stødtænderne. Efter et nøje studie efterlader vi dem her i den fugtige flodseng for at søge videre, efter andre elefanter eller efter en stor bøffeltyr. Her står de så igen og betragter os. Bøflerne. Og i denne flok er der både en tyr på 45 tommer og en, der er betydeligt større. Vi studerer dem nøje, følger efter dem, da de finder os for mystiske, og får endelig kontakt med en af de store tyre i den flammende solnedgang. Jagtens logik folder sig ud i sin dramatiske konsekvens og afsluttes på under et minut. Alle måder flot, stærk og gammel tyr er forendt. Trofæet taler for sig selv. Og det gør målebåndet også. Denne bøffel har et udlæg på 45 tommer. Og det betyder så, at den store, vi så i flokken, den som er på 48 eller måske 49 tommer, er dernede endnu i Makuya
i Sydafrika.